Godmorgen og velkommen til den her vlog. Klokken den er 10:30 om formiddagen, og om en time der skal jeg ind til lufthavnen, og jeg skal til USA. Så er jeg kommet ud i lufthavnen, og klokken den er 4:00, og vi skal flyve 5:30. Aften, så er jeg kommet til Miami. Klokken den er 3:15 om natten i Danmark. Det er den 9:15. Jeg har ikke fået optaget så meget i dag. Det er fredag her i dag, lokaltid, og i Danmark, der er det lørdag lige nu, og klokken den er 22:42, og der er 6 timers forskel. Vi ses i morgen. Så er jeg kommet op på Metromover på 50th Street i Miami, på sådan en metro-ting. De kører på sådan en gummidæk, det skal vi så prøve nu. Ja, så har jeg været på food market her i Miami, og jeg skal have pizza nu. Det glæder mig til. Ja, jeg ved ikke om det er stoppet, men der har lige været fyrværkeri her udenfor. Det har godt nok været højt, fordi vi bor på 53. 20. etage. Du filt. Jeg tror, det er stoppet. Optag, hvis det begynder igen. God morgen. Det er søndag den 1. juli, og i dag der skal vi op til en eller anden sø og måske se nogle alligatorer. Det glæder mig til at se. Jeg prøver lige at indstille lyset. Sådan. Lidt for lyst lige før, men ja. Så ses vi deroppe. Så er vi kommet op til Floridas største sø, og den hedder Lake Oka eller andet. Okeechobee. Indiansk navn. Hvad hedder den? Okeechobee. Okeechobee. Jeg kan heller ikke udtale det. Det er sådan et gammelt indiansk ord, når man har kaldt søen. Vi har ikke set den endnu, Ej. Men det kommer om lidt. Og der er måske sådan en alligator der, og jeg håber, man kan komme sådan ud på søen og i sådan en båd. Men i hvert fald, vi ses måske ude på søen. Så vi er kommet frem og til der, hvor vi skal sejle. Vi er ret langt ude på landet. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at kunne filme fra båden og hvordan båden ser ud. Men i hvert fald, jeg håber, jeg kan filme derude fra. Så vi er cirka her på kortet. Jeg prøver at få et kort op. Men i hvert fald her omkring. Det er en ret flot natur heroppe. Jeg glæder mig ret meget, og det er ret varmt, så der er ret mange palmer.
more scared of you than you are of them. Så vi er kommet til Port St. Lucie, og vi har set alligatorer. Og nu der skal vi ud og spise aftensmad. Hvad håber du, vi skal have? Et eller andet. Far er sulten, og vi skal have noget at spise nu. Så det er den 2. juli, og vi skal afsted her fra hotellet her i dag. Vi skal til at have bakke, vi skal ud og se på rumskibe, eller hvad det hedder, raketter. Yep, Kennedy Space Center. Ja. Se med. Så er jeg kommet frem til Kennedy Space Center. Det er her NASA sender raketter. Har du noget at sige? Ikke andet, der er varmt. Ja. Vi skal snart ind i have noget aircondition. Det her, det er vildt varmt. Der står herhenne noget om John F. Kennedy. Og her NASA's tegn. Der er nogle vildt høje rumraketter. Så skal jeg spise frokost på Orbit's Café. Ja, jeg har en bil. Der er Orbit. Og hvis I gerne vil se den, så er der et link heroppe i et kort. Ja, så skal vi vist køre i bus. Så vi er inde i en kæmpe hal, hvor der er et rumskib. Jeg er ikke sikker på, om det er det, de fløj op til månen med, men det er fællesskab for mine forældre. Det er kæmpe stort. Jeg går lige ned under det, lige heroppe. Så vi har været ved Kennedy Space Center, og jeg har købt sådan en Milky Way, en chokolade bar, og jeg glæder mig til at smage den. Videoen er ikke betalt eller sponsoreret. Ja, Milky Way. Nu vil vi prøve at tage afsted. Hvor vil du tage hen? Vi skal op til Amerikas ældste by, som hedder St. Augustine, op i det nordlige Florida. Og der skal vi op og se, om vi kan finde et hotel og sove i nat. Det er varmt, og det er sent, og vi er sultne, så nu skal vi tage afsted. Ja, det er godt. Så er vi kommet frem til St. Augustine. Jeg ved ikke helt, hvordan man udtaler det. St. Augustine. Og vi skal så prøve at finde rådhuset, men jeg har ikke filmet noget på sådan hotellet. Men ellers har du noget at sige, Jesper? Nej. Men vi er St. Augustine, det er USA's ældste by. Den er fra 1565, som japanerne. Hvad var det, de hedder? Det der, det var Spanien. Same. De grundlagde, da de kom hertil. Tilbage i 1500-tallet. Så der er en masse gamle bygninger, og nu skal vi videre hen til Rødhuset. Og hvis den her vlog får, lad os sige, 10 likes, så begynder min far at lave YouTube-videoer. Der har vi så Rødhuset, og der er et tog her om bagved, der larmer, så det er ret irriterende. Men i hvert fald, vi har fundet Rødhuset, altså City Hall. Nu vil vi prøve at se, om vi kan komme derind. Så vi kørt fra St. Augustine. Jeg har købt sådan nogle her underlige ting. Jeg har ikke fået spist min Milky Way, så den tror jeg vil spise nu. Vi ses, når vi er kommet op til Tallahassee, som er Floridas hovedstad. Godmorgen alle sammen, og velkommen til denne vlog. I dag er det 4. juli, og i dag der skal jeg til Savannah. Det er deres nationaldag her i dag.